Ja, Deep. Ja, goddag. Mit navn er Michael Arbo. Jeg skulle høre, har de et par knægte? En lille og en lidt større? Ja, det har vi da. En lille på knap 2 år. Jamen, har jeg fået fat i den rigtige. Det drejer sig om, at jeg havde en lidt uheldig episode med deres børn her midt i festugen i onsdags. Ja. Ja, om aftenen. Ja. Ja, der var... ja, jeg kan lige så godt sige det, som det er. Der var noget stenkasteri mod min bil. Aha. Ja, det er da kedeligt. Jeg ved ikke, om det er noget, de har fortalt om selv, men... Vi har hørt en lille smule om det her den anden aften. Ja. Men det lyder som om, det var uheld, men uanset det, så er det da noget skidt, ikke også? Ja, jeg synes ikke, det så lige frem ud som et uheld. Kunne du ikke fortælle lidt om det, hvordan det så ud fra din side? Altså, først og fremmest, så vil jeg sige, at det ser ud som en rimelig stor bule i siden af min bil, og det er mest det, jeg ligesom er interesseret i at få en løsning på. Nå, ja, det kan jeg da godt forstå. Jeg vil jo nødig have forsikringsselskabet blandt ind i det, og du ved, hvordan det er med kaskoen, der ryger i vejret, og så har vi balladen, ikke? Jo, men det må jo kunne dække til vores, så måske, altså det vil jeg da tro. Tror du ikke det? Jeg ved ikke, om man har sådan en børneansvarsforsikring. Jo, det har vi nemlig. Jeg forstod, at det var den lille dreng, eller vores lille dreng, der havde kastet med sten. Ja, nemlig. Men den store var så flink at give mig et telefonnummer. Jamen, det var da også godt for sådan. Ja. Ja. Men jeg fatter bare ikke rigtigt, hvordan han kan kaste med en sten, den bitte dreng. Altså, der kunne blive sådan en stor. Ja, jeg synes også... Jeg synes, det lød lidt som en undskyldning, derfor jeg lige skulle høre dig om. Ja, jeg vil også sige... Det var sådan, det var gået for. Jeg vil sige, det er med rigtig flot, godt tilløb til. Det, der er en sprinter i den knægte, men det var måske også på tide at få hanket lidt fat i ørerne på ham og fortalt ham, hvad der er. Er det en stor, mener du, der gjorde det? Nej, det var den lille. Nå. Et rigtig fint og flot tilløb, men jeg vil sige, han... Hold kæft! Jeg vil sige, at han blev meget... Hold så kæft! Jeg vil sige, at han motiverer ham lidt, den store. Det, jeg ved ikke, om de har ordentligt fat i ørerne på deres børn. Nå, det lyder ikke så godt. Og jeg skal love for, med den kraft, han kunne kaste sådan en sten der, det er der, vist gemt en lille autonom spiger i ham. ja, det kan da godt være. Det er jo et spørgsmål om at opdrage sine børn ordentligt, jo. Du ved, når han ikke engang er 2 endnu, så gør man jo som andre børn, ikke også? Der er ikke nogen, jeg har endnu ikke mødt det barn, der tog skade af en fast hånd. Hold så kæft! Nej, men... Hold så kæft! Mathilde, nu styrer du dig. Du styrer dig, din lille møgunge. Holder du så mund nu? Har du lånt, din lille møgunge? Hallo, er der nogen? Ja, du råber der noget højt på en dreng, synes jeg nok. Ja. Det skal du ikke blande dig i. Er det nødvendigt? Fanden æd mig og hyl og kraft æd mig i tide og utide, du. Det lyder lidt voldsomt, må jeg nok sige. Kaster i det mindste ikke med sten, som dine børn gør. Nej, men du råber der noget højt på ham og kalder ham møgeunge. Det lyder da ikke særlig godt. Ja, men det er jo netop den måde, jeg forhindrer mine børn i at lave ulykker, ligesom dine ikke er åbenbart har lidt problemer med at forstå, hvad der er rigtigt og forkert. Nå, nu skal du ikke hisse det for højt op. Hisse mig op? Du anklager mig for at være en dårlig børneopdrager, og så er det dine egne børn, der går og kaster med sten ud over det hele. Jeg siger, det skal ikke være nødvendigt at råbe så højt på en mindreårig dreng på et par år, lyder det til. Han er ikke også så skældt ham ud den barn der. Det er en pige i øvrigt. Ja, men det er da en meget lille barn, kan jeg høre, ikke også? Der er ingen grund til at blive så galt for sådan en pæt unge. Du må forstå det, mens de stadigvæk... Og det er dit eget barn, ikke også? Det er da helt i orden, men altså, du skal da ikke at råbe så højt i telefonen på mig. Ja, nu er det jo nu er barnet jo mest hos sin mor, jo. Ja. Hvad var dit navn og telefonnummer, siger du? Jeg råber jo til hvem, der passer mig. Ja, det kan jeg da høre. Det må... Ja, nu er jeg snart træt af det her. Det er ikke mine børn, der laver hærværk. Og jeg... Hold så kæft! Og jeg ved ikke, hvad det er for noget. Her sidder jeg og forsøger at få en fornuftig ordning og et stille sludder med dig, og så anklager du mig for dårlig børneopdragelse, og dine egne unger, de kaster sten ud over det hele, og du sidder bare der og siger, at de ved ikke, hvad de gør. De ved udmærket, hvad de gør. De har da også en hjerne. Det er nok noget med, at når jeg plejer at snakke med folk, så plejer jeg at snakke med dem. Jeg plejer ikke at råbe med folk, jeg ikke kender. Altså, det må du undskylde. Jeg plejer ikke at råbe med folk i telefonen. Jamen det...
Det her, det er ikke nogen terapisamtale eller noget som helst. Det er et spørgsmål om at få løst et problem. Ja, og det løser man på bedste måde. Man løser det ikke ved at råbe på en anden telefon. Undskyld, man. Jeg plejer ikke at råbe på folk. Jeg plejer ikke at råbe på mine børn. Det må jeg da nok sige. Ja, det kunne du måske så lære lidt af det her. Det var måske på tide, du fik råbt lidt af dine børn. Altså, jeg synes da, hvis vi to skal have en dialog, så bør du da opføre dig ordentligt over for mig også, ligesom du får opført ordentligt over for dine egne børn, ikke også? Det må da være først og fremmest. Da jeg opfører mig ordentligt over for dig, så må du da også opføre dig ordentligt over for mig, ikke også? Dine børn smadrer min bil fuldstændig, og så taler du om dialog. Jeg er ligeglad med, om vi har en dialog eller ej. Jeg vil bare have løst problemet. Jamen, hvis du skal løse problemet, skal du også have en dialog. Sådan er det jo, ikke også? Jeg skal bare have en erstatning, og det skal bare være prompte. Hvis du ikke holder op med at råbe, så smider jeg rørt på, og så er det slut. Ikke også? Er du med på det? Jeg vil gerne have dit telefonnummer, og så dit navn, så skal jeg nok ringe tilbage. Okay, rolig nu. Nå, det er dig, der skal være rolig. Det er dig, der råber højt, ikke også? Slap nu af. Jeg er rolig. Ja, det håber jeg da, du også kan være rolig. Jamen, det er jeg. Helt rolig. Nå. Det er der ikke en måde at opføre sig på. Nej, rolig nu. Du tænder fuldstændig vildt af. Nå. Nå, er det nu mig? Okay, prøv du lige at sige det der telefonnummer. Ja, du ringer bare ind til Radio Colombo. Åh, det var dejligt. Og så beder du, så spørger du efter nogen, der hedder Albert Erling, som laver skjult telefon. Og så siger de, at de skulle hilse fra Ulrik Christensen, som bor til leje hos dig. For du er nemlig blevet udsat for skjult telefon med Albert Erling på Radio Colombo. Og der er ingen biler, der er i stykker. Og der er ingen børn i baggrunden. Det var et bånd, og der er, jeg ved, at Ulrik han har fået dine unger med på spøjen, så der har faktisk slet ikke været en episode i Brunsgade. Jeg tænkte også, at det var ikke pas, at du kunne opføre dig sådan. Du må undskylde. Hold da op. Jamen, det var god.